Fuck, det bliver grineren. Kom nu, sidde ned. Okay, mere, mand. Jeg er chokeret, hvis hun vinder bowling. Ja, det gør? Sådan en spand også. Fuck, de ser små ud, de der shots. Jeg ringer til ambulance, så er de klar herude. Så er det ikke komme og sige, at det var dårligt med. Jeg har allerede dårligt med ham. Hui, du må gerne sidde ned. Ja, Hui, sæt dig ned. Du må gerne sætte dig ned. Sæt dig ned, Hui. Hvis du føler, det glider bedre ned, så. Det hele, det hele. Hui, du skal tage det hele. Kom nu, Hui. Nå, slår mig ihjel, mand. Dræk, kom så. Ikke så mange pauser. Prøv at vente, du står ved siden af ham, mand. Kan du bare drikke? Kom nu, Hui. Jeg synes ikke, du tager det hele, Hui. Det hele, det hele. Ja, okay. Er det godt, Hui? Hui, han er gal, han der, mand. Tænk, hvis det bare er saftevand, det der, mand. Fuck, slap af, Hui, mand. Hvor mange er der tilbage? Du har 2 hænder. Okay, nu kan jeg mærke noget, nu kan jeg mærke noget. Han tager 2 på en gang. Bare koncentrer dig stille og roligt, mand. Hallo, jo hurtigere han drikker, jo stivere bliver han. Jo hurtigere stiv bliver han, mener jeg. Hvor mange er der tilbage? 6. Fuck, man. Det er nok det hurtigste shot, jeg nogensinde har set, mand. Så tager han dem. Ordentligt vietnamese, altså. Er der 6 tilbage nu? Her, du er det. 7. Ej, 7. Der var den lidt. Der. Han går fra Vietnam, man kan godt solge. Safte, mand. Hallo, de er slå amerikanske, så. Damn, Kom man. så, Hui. Nej, det er sådan dreng, jeg før, mand. Hui, du ligner, du er vant til det der, mand. Okay. Husk nu spanden. Hallo, hjælp ham, Ui. Kæft, mand, han har den snart. Hui, hui. 2 sidste. Hui. På omkring 2 minutter klarer du 18 shots. Det er fucking vildt. Det er fucking vildt. Ja, 2,5. Okay, vi skal lige se, om han brækker sig, så vi skal lige filme videre for en sikkerheds skyld. Godt nok, man har det. Det er ordentligt. Hui, prøv at åbne munden, og så stik en tunge lige ved. Stik en finger lige på tungen. Han skal have noget vand. Vi ses i morgen. Sæt dig ned. Han er godt nu. Hui, bare tag noget vand. Sæt dig ned, mand. Han vil slås nu. Han vil slås. Hui, han er ved at blive stiv nu, Hui. Hui, har du det dårligt, Hui? Hui, har du det dårligt, eller hvad? Hui, skal du have noget vand? Du kan have en dukkepæk. Sig noget, Hui. Hold ham med. Hvor spændt, mand. Hvor spændt hen. Han har for sin chance. Hui, hvad tid var det, vi skal være derovre? Den er 10 minutter i nu. Hallo, giver du med alkohol til ham? Nej, vi venter. Det der, det er rent, jo. René, vi har udskudt. René, vi har gjort det til kl. 11. Nu kommer den. Vi skal have det hele med, jo. Sand. Ja. Totalt. Vil du også være med, eller hvad? Nu kunne han så tage sådan en video her. Jeg tager lige en rundtur op til det. Der. Der.
Der. Ja, her igen. Og Jon der også, og så lige de der tossingdrenge der. Og Mark. Hey, husk Viborg. Husk Viborg. Sved. Hallo, die wind daar is aan. Du skal brække dig. Kan du forstå det? Den ligger lige her, ikke? Kan du mærke, at du er ved at blive stiv? Den ligger sådan i top, ja. Hendes mand, så kan Det var bedre, hvis du havde røget i joint. hvor er spanden i køkkenet? Hendes spand. Er du klar? Hendes spand. Bare for sikker skyld. Har du noget imod, at jeg filmer, hvis du brækker, eventuelt? Hey, du er med igen? Okay.